Hej, jeg er Sixoris, og jeg vil gerne vise jer min PSP-holder lavet i Lego Teknik. Man tager simpelthen bare PSP'en, sætter ind i holderen, folder man de her ned over her, sådan to pinde her, sætter man lige ind i siden, sådan. Så kan man tilslutte stik til højttalere eller hovedtelefoner, sådan, og strømkabel herover. Super. Så hvis man kigger sådan lidt på det, så er den lavet sådan, så den står meget stabil. Den vælter ikke sådan, den falder ikke ud. Og den sidder i en rigtig, den sidder rigtig stabil. Det her det er en PSP Slim. Jeg ved ikke om den sidder lige så godt på en fat. Her så har jeg lavet sådan, så man kan skrue, og så når man skruer, så ændrer man synsvinklen. Altså man kan få den til at pege opad, og ved at skrue den anden vej, så man så få den til at pege nedad. Sådan så man kan have lige den synsvinkel man har brug for. Og den kan skrues så meget ned, altså den falder ikke ud når den kommer nedad. Så har jeg sat den til, i stedet for bare at have den til mine hovedtelefoner, som jeg plejer at høre på, så har jeg sat dem til mit Lamsec anlæg her. Og med subwooferen hernede. Altså med en, det er et billigt sæt, men den fungerer fint. Og så bliver lydkvaliteten også lige det bedre.